Søndag var der International Kulturdag i Gellerup. Foreningerne inviterer på musik, dans, loppemarked og god mad. Det er jo sådan, at vi jævnligt, eller årligt i hvert fald, holder sådan en international kulturdag her i Foreningernes Hus. Hvad går det her arrangement ud på? Det går ud på at samle nogle penge ind til Foreningernes Hus. Vi vil gerne med det her arrangement bakke op om Foreningernes Hus, så folk her har mulighed for at komme her og have et sted og have deres aktiviteter. Jeg er altså foreningsmand, formand for en forening, men jeg sidder også, som jeg sagde før, i husrådet, hvor der er flere, mange foreninger sidder her. Cirka 35, der har lokaler her, så er der flere, der står i kø. Og det er derfor, kom jeg og bare støtte, hvad det laver. Formålet med Kulturdagen var ikke kun at holde en god fest sammen med beboerne i Gellerup, men også at samle penge ind til Foreningernes Hus. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at jeg som etnisk dansker er i dialog med folk, der har en anden etnicitet. Jeg synes, det er rigtig vigtigt. Jeg synes, det er stor betydning, at sådan en som mig, og i øvrigt også alle andre danskere, de godt gider kontakten og dialogen. Folk kan hygge sig, børnene kommer. Jeg forventer også, at det bliver meget mere, der kommer flere folk og bliver kendt altså, til de områder.